Se om det er noget, du kan bruge. Ja. Ikke også? Det håber vi. Ikke? Jo. Og det er fordi, du har været en stor dygtig dreng hele året. Tak. Velbekomme, skat. Velbekomme. Og ved du hvad, men det er kun fordi, du har været en stor dygtig dreng. Du passer sgu din ting. Tror du kan bruge den? Ja. Hvad? Ja. Nå, er det gået, Madsen? Ej, hold da op. Tror du ikke, du kan bruge den? Jo. Nej, det var godt. Det var godt, Madsen. Skal vi prøve at se den også? Hvad? Ja. Skal vi pakke den op? Så det er noget, der duer? Ja. Hvad kigger du på, Patrick? Vil du godt have den, eller? Ja, jeg tager den. iPad 2 Air. Den er fed, Mads. Jeg ved ikke engang... Her, du skal have nogen med negle. Så er der også en her fra drengene. Hvor langt? Se om det er en, du kan bruge. Ja, jamen kan du bruge det, eller skal den byttes, skat? Det var godt. Ej, det kunne jeg ikke engang kende. Det var godt, Julius. Så skulle du lige låne Så har du ikke pakket nogen af de andre gaver op endnu? Nej, nej. Det var fint nok med et glas, Patrick. Nå, han var stor, han der. Det var altså Kasper, der kom med. Var det Kasper? Hvad er det? Hvad? Ja, Hvad det er? Det er cover til en. Til iPad'en. Ikke op? Og den skal du nok have den i, Madsen. Ikke op? Jo. Så er det nok, så du kan åbne. Skal han på tastatur til den også? Det kan man også. Ja, man kan sådan noget. Det må han nok Skal hælde vi på. prøve? Vi skal passe på. Det er sat med Man kan jo tastatur lige ligesom iPhone nu. Altså, du kan jo skrive med den. Ja, du kan skrive på. Ja, ja, men man kan godt få tastatur til. Det kan han ønske sig. Fødselsdag til gerne have det. Ja, du også har fødselsdag med. Nej. Jeg tror, den er fed. Det er guldmand. Hold da op. Ja, det må mor heller gøre. Jeg kom lige den her. Den skal lades op, Mads. Så du ser, om den passer her i. Hvad skal? Jeg håber, du kan bruge den. Jeg vidste, du var kunst. Men ved du hvad, julemand? Du passer din skole, du passer din træning. Derfor skulle du have en ordentlig gave. Kom svin. Tælleren sgu. Hvad tæller? Er det en tent? Tænd den. Ja, jeg kom til at røre her, da jeg puttede den Nå, ned. jeg vidste ikke engang, der var strøm på. Så er det sådan noget med. Så er det så